Havet er ved at dø. Det mangler ilt. Fisk dø. Golfstrøm vende. De to møs er vendt tilbage fra det øde rum. Dengang møs forlod planet i søgenettets sammenhæng mellem 10 rum, der levede katte, makrel, sild, kutling, røgspæt, havtask, kulde, sag, tun, forel, en hver form for væsen med gæld og skal. Men nu er alle fisk døde, og kat må leve af møs. Uhyggelige mængder af CO2 i atmosfæren har fundet overflag og hav til at koge. At temperaturstigning øger algevækst, der sluger alt af ilt i vand og gør det næsten umuligt for fisk at trække vejret. Algeskygge for at lys kan nå de planter og det mikroliv, som sikrer at føde til fisk. Svovl og havbund udvikler gasser, der dræber liv i koralrev. Overfiskeri og sin rovdrift har formindsket mængde, såvel som af bestand af de enkelte arter. Hvis møs skal overleve, er de afhængige af, at den globale fiskebestand har det godt. De har et valg. De bliver nødt til at gøre noget. For at handle mest effektivt, må møs lære noget om at fisk. Det virker som om torsken havde det rimelig stabilt. Ja. At den var nem at regulere. At så stopper man med trawle i en region, og så var den sådan, kom den ret hurtigt op på et sundt bestandleje igen. Ja. Var det noget med, at den så var blevet mindre, end den var før? Rent fysisk. Altså, størrelsen på selve torskelivet var mindre. Jeg tror, nogle af de der gamle torsk, man kunne fange fra gamle dage, kunne være op mod 2 meter. Ja. Altså sådan en gigatorsk. Okay.